Hej, velkommen. I den her video, der skal vi lave en bike-video, hvor der er Ahmed, han skal køre på en BMX. Så ja, vi starter. Ej, han kommer. Og det er sådan, man gør. Så vi siger tak til Ahmed for at være med i den her video. Du er færdig. Vi mangler en sidste ting. Hvad er det? Ja. Nu. Nå, men vi siger i så fald tak til. Så mange tak, Ahmed. Og vi ses alle sammen.